Hvis vi skal se på effekten af tiltagene, og starter med effekten af energirenoveringerne, så giver de en øget komfort, besparelser på varmeregningen samt sundere bygninger og bedre indeklima. Et eksempel på dette er kollektivet Far Out beliggende i Fredens Ark, der har fået lavet en vinduesudskiftning. Før efterisoleringen anvendte de lige knap 16.000 kWh varme årligt, mens de efter energirenoveringen kun anvender omkring 8.000 kWh årligt. Der er altså næsten opnået en 50% besparelse ved udskiftningen af vinduerne. Det næste, vi kan kigge på, er effekten af varmeomlægningen samt ændret adfærd. Her vil en omlægning af anlæggene give en væsentlig forbedret luftkvalitet i lokalområdet, når der anvendes varmepumper frem for brændsler til opvarmning af bygningerne. Partikelforurening fra f.eks. brændeovne øger risikoen for både hjerte-karsygdomme, blodpropper, slagtilfælde, kræft og alvorlige luftvejslidelser som kol, bronkitis og astma. Brænderøg koster det danske samfund ca. 5 milliarder kroner årligt i helbredsskader. Et eksempel på partikeludledning fra forskellige opvarmningsformer ses her. Af oversigten fremgår det tydeligt, at selv en ny miljømærket brændeovn udlader 200 gange så mange partikler som for eksempel en eldrevet varmepumpe. Samtidig vil en billigere og nemmere opvarmningsform gøre, at man formentlig vil have en mere stabil temperatur i sin bolig, som samtidig giver en højere komfort og bedre indeklima. Ser vi på de mere globale fordele for klima og miljø ved en energirenovering og varmeomlægning, så reduceres CO2-udledningen. I dag udleder Christiania ca. 2.000 tons CO2 om året. Med en varmepumpeløsning vil denne udledning reduceres til 250 tons CO2 årligt. Det svarer næsten til en reduktion på 90%. Varmepumpeløsningen vil dog gå hen og blive 100% CO2-neutral, når det danske energimix bliver baseret på 100% vedvarende energi. Udover CO2-reduktionen vil varmeløsningen give en øget biodiversitet og forbedret vandmiljø i voldgravene. Dette som en følge af, at temperaturen i sommerhalvåret sænkes ved at varmen lagres i undergrunden. Det giver et større iltindhold i vandet, hvilket forbedrer levevilkår for planter, fisk og fugle. Det næste, vi skal tale om, er varmeomlægningens effekt på økonomien. Først ser vi på de eksisterende omkostninger. Her er der taget udgangspunkt i en middelisoleret 80 kvadratmeter bolig på Christiania. Priserne på brændsel er meget varierende, og husene er meget forskellige, hvorfor det er svært at lave en direkte sammenligning. Men et forsigtigt bud på eksisterende årlige omkostninger til opvarmning ved forskellige opvarmningsformer ses her. Brændefyret hjem er oftest kun opvarmet, mens rummene anvendes, hvorfor prisen fremgår relativt høj i forhold til træpiller og oliefyr. Men de næste resultater er baseret på et fremtidigt varmebehov, som giver en komfort og sunde boliger, således at det kan sammenlignes med de fremtidige løsninger. Som det kan ses i eksemplet, ligger de årlige udgifter til opvarmning af en 80 kvadratmeter bolig med brændsel på mellem 12 og 16.000 kroner. Her ser vi på omkostningerne til etablering og drift af et nyt fællesanlæg. Omkostningerne i kroner per år til investering og vedligehold med et 5% lån over 20 år uden nogen form for støtte vises som den grønne del af søjlen. Mens den orange del af søjlen er udgifterne til el til drift af varmepumpen for vand og varmeproduktion. Sammenlignes denne pris med de før viste udgifter til brændsler, er det altså en meget billigere måde at opvarme på end hidtil. Sammenlignes priser for omlægning af nabovarmeanlæg i det centrale Christiania med en tilslutning til HOFOR, så er de samlede årlige udgifter meget tæt på de samme. Men skal hele Christiania omlægges, skal der udføres et omfattende gravearbejde for at få lagt termonettet eller fjernvarmenettet i jorden. Så er der en stor forskel, da det er væsentligt dyrere at lægge fjernvarmerør i de afsides områder i forhold til at etablere et termonet. Udover at det er dyrere med en total løsning med HOFOR end med Christianias egen varmepumpeløsninger, er HOFOR først CO2-neutral i 2050, mens det for en varmepumpeløsning vil kunne ske lang tid før. Den totale investering for Christianias egne bæredygtige varmeforsyning vil være på næsten 30 millioner kroner for det centrale område udført med jordoptag. For dyserne med varmeoptag fra voldgraven vil prisen være ca. 12 millioner kroner.
Individuelle løsninger, som ligger for afsides til at være en del af fællesløsningerne, vil koste omkring 4 millioner kroner. Altså vil en hel omlægning af Christianias varmeforsyning koste ca. 45 millioner kroner eks moms.